aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Der vil komme svære situationer nu for rigtig mange borgere, og derfor er det myndighedernes anbefaling, at vi lukker al unødvendig aktivitet ned på de områder i en periode. Godmorgen og velkommen til morgensang på Store Bededag i dag. Og her i dag har jeg to smukke, smukke sange klar til jer, og lidt forskellige, kan man bestemt også sige. Og i dag er der simpelthen så mange, der måske skulle have været konfirmeret, eller har været til konfirmation i dag eller i dag her omkring. Stakkels alle jer, jeg håber I klarer ærterne og kan vente, indtil det kan lade sig gøre.